Det første spørgsmål, og det er, hvorfor du gik i gang med at arbejde med Dynko? Det gjorde jeg, fordi at jeg havde snus lidt til en selvudviklingsrejse, som jeg var nysgerrig på at forfølge. Og det var jeg, fordi at jeg kunne se i takt med, at jeg fik mere indsigt i mig selv og mine egne mønstre, jo mere blev jeg nysgerrig på at kunne vide noget mere om dem, og potentielt også få bugt med nogle af de uhensigtsmæssigheder, som kommer med tiden, og som man er født med, eller opdraget med, eller ja. Hvad vil du dele et uhensigtsmæssigt mønster? Ja, det kan for eksempel være, at jeg har at der er mange. Men meget konkret er, at især da jeg var yngre, kunne jeg godt have en tendens til at flygte fra ting. Hvis der var noget, der blev for meget, eller føltes for ubehageligt, så havde jeg sådan behov for at rejse væk. Helt fysisk rejse. Jeg har været på mange ture til New York, og det har været dejligt af mange årsager, men simpelthen flytte mig selv fysisk, for at føle, at jeg kunne tænke og trække vejret. Noget andet har været, at jeg har begravet mig selv fuldstændig vanvittigt i arbejde eller sport, så jeg kunne flygte fra nogle andre ting, som måske har bøvlet i underbevidstheden. Så egentlig ud fra set, så kan det lyde som om, hej det der, eller hey, Line rejser til New York, det lyder da dejligt. Ja. Og det har det også været. Men årsagen siger du, har måske været en anden, end at det ville være dejligt at rejse til New York. Ja, udløseren har jo været, at jeg har simpelthen brug for at komme væk. Ja. Jeg har brug for at kunne flytte mig, altså ved at føle, rent fysisk flytte mig, for bedre at kunne tænke mig om, og bedre kunne slappe af måske, i virkeligheden. Ja. Så en flugt, det kan jo lyde så voldsomt, men ja, flytte sig fra problemet, ja. I stedet for at blive på stedet, og så kigge på det, og måske forhåbentlig løse det. Ja. Og nogle gange udelukker det ene jo ikke det andet, fordi sådan en flugttur har jo virket for mig, eller taget brøden af det, eller har givet idé til løsning. Og andre gange, så flyttede nissen jo med, og så forsvandt den ikke, når man kom hjem. Nej. Så den der behov for at stikke af, lige så vel som lige at omtale et møde, jeg skulle have i eftermiddag, hvor jeg inden bare tænker, hvordan slipper jeg ud af det her? Det orker jeg ikke. Og så ved jeg godt, at der er noget galt, når jeg har det på den måde. Når jeg har den på en måde om, hvor jeg har lyst til at stikke af, så er der noget, der er galt. Og det kan være, og det giver jo anledning til så at kigge lidt på det. Så hvad er det, der er galt her? Det kan være, ja. Og hvad kunne være på spil her, når du siger, her er et møde? Jeg kan næsten ikke lade tænke på, at jeg skal til det. Hvordan kan jeg slippe væk fra det? Ja. Hvad er så næsten der? Eller hvad er den problemstilling, du sidder med, siden du har det sådan? Jamen, man kan sige, udefra set, så er det en række af møder, hvor der ikke har været fremdrift. Hvor man prøver at forberede noget til en workshop, som så ikke kommer nogen vegne, fordi nogen er uenige, eller fordi nogen er uenige. Og det kan være, hvad er formålet, og hvad er det forventede output. Hvilken problemstilling sidder du med, når nu det er situationen, at historien siger her en lang række møder, vi når ikke nogen vegne, og nu sidder du så i en situation, hvor du allerhelst vil væk fra det. Ved du så, hvad din personlige professionelle problemstilling er i det? Man kan sige, der er jo 2 vinkler på det, og det afhænger lidt af, hvornår man lige fanger mig. Den ene er, det er egentlig ikke mit ansvar. Jeg er bare en del af leverancen. Det er deres ansvar, de må fikse det. Den anden del er det, hvis ikke vi fikser det nu, så er det mig, der kommer til at skulle sidde og fikse det lige om lidt. Og ingen af delene er jo hensigtsmæssige, fordi sammen er vi er i fælles om at skulle løse problemstillingen. Så ingen af delene er egentlig særlig hensigtsmæssige. Hvordan bruger du så Dynko som værktøj til selvhjælp, men så jo også til hjælp for alle i båden? Ja, først og fremmest for at finde ud af at være opmærksom på, nu har jeg lyst til at stikke af fra det.
Ja. så er der noget galt. Ja. Og så, okay, hvad er det, der er galt? Er det inde i mig, som gør, at jeg har ubehag ved at møde de andre mennesker? Handler det om opgaven? Hvad handler det om? Og så kan man sige, okay, jeg kunne jo finde på en undskyldning for ikke at møde op. Men jeg kunne også tage den professionelle hat på og sige, okay, hvordan kan jeg bidrage til, at det bliver en succes? Når jeg nu har erfaring med, at de sidste par møder har gået skidt, hvordan kan vi så vende bøtten for, at vi sikrer, at det bliver en succes den her gang? Hvad har du forberedt dig på? Jeg har skrevet nogle punkter ned på, hvad er det, jeg ser, hvad jeg er bekymret for, og hvad ser jeg som udfordringen, og hvad ser jeg som løsning. Ja. Så det har jeg skrevet til mine medkompaner. Ja. Og så holder jeg mod selvfølgelig. Ja. Men hvordan er din motivation nu, hvor du har taget dig selv alvorligt ved at stå ved den problemstilling, du har med mødet? Du har bare lyst til at smutte. Ja. Nu har du så taget hånd om det, taget ansvar for din egen del i det puslespil, og du har sendt noget. Hvordan har du det nu med at skulle til mødet? Jamen, jeg føler mig, altså det der lå, som kan man sige, som en energidræner før, har jeg jo sådan set taget hånd om, og taget kontrol om. Så nu er jeg fortrøstningsfuld, når jeg går ind til mødet. Jeg føler, at jeg har forberedt mig så godt, som jeg kan. Og nu må vi så se, når mødet er slut, hvordan det så ender. Men jeg er fortrøstningsfuld og i forhold til at komme ud med en god plan for den workshop, vi skal have på fredag.